Dengang min lillebror og mig, vi var lille, små, eller hvad man siger, der legede vi rigtig meget med Lego, og vi spillede sindssygt meget computer. Vi havde sådan en time hver aften, vi måtte spille, inden vi gik i seng. Ellers var det kun en halv time, tror jeg. Måske en halv time hver havde vi til at spille Y8 eller gratis spil. Vi så sindssygt meget tegnefilm. Jeg sad og så meget Pokémon, da jeg var lille i TV'et. Altså, jeg elskede det. Og lige fun fact, dengang jeg var lille, og Cartoon Network var the big shit, der fik jeg det fjernet, fordi jeg stod op klokken 5 om morgenen, inden mine forældre de vågnede, for jeg kunne sidde og se det. Jeg kan ikke stå så tidligt op mere. Jeg ved ikke lige, hvad der gik af mig dengang. Jeg elskede især sådan superhero movies. Altså Spider-Man, som I kan se her for eksempel. Der sidder jeg med Spider-Man 1, tror jeg. Og så også 2'eren her. Og så elskede jeg bare en masse ting, hvor man virkelig bare kunne leve sig ind i. For eksempel Pokémon. Eller det her Beyblade, som var mega inde. Her står jeg for eksempel med min Beyblade VHS. Som jeg har fået i første gave sammen med min Pokémon Sapphire. Og lige overvej den her Game Boy hernede. Er der nogen, der kan huske den? Game Boy Advance. Det ligner faktisk lidt sådan en Switch nu. Bare meget ældre. Vi legede helt vildt meget med Lego. Altså sådan, især Bionicle. Det var virkelig the top shit. I kan for eksempel lige se mig sidde og flex en Bionicle t-shirt her. Og lige sokken i sandalen med en Game Boy Advance SP den her gang. Det var altså det vilde. For der var lys i skærmen. Wow. Der er faktisk sygt mange, der kaldte den klap sammen med Game Boy. Og det forstår jeg egentlig også godt. Fordi på lige overvej det her. Nå, det var der, det var. Jeg synes lige efter det her i dag. Klap sammen, du. Op og ned. Men det her, selvom jeg er så lille, hvor jeg sidder og spiller på min fætters Game Boy, er faktisk en af de stærkeste minder, jeg har. Men det var fordi, på hele den rejse, der lavede jeg ikke andet at gå tur på Bornholm sammen med min familie, og så spille Pokémon. Altså ikke samtidig, det var lidt besværligt. Men det gjorde jeg. Altså ikke samtidig stadigvæk, men... Og apropos ferie, så er det Frederik og mig, vi sidder her i Grækenland, tror jeg det er, hvor vi simpelthen er i gang med at forhandle fake Yu-Gi-Oh-kort. Og her tror jeg faktisk, at jeg er i gang med at få min klap sammen Gameboy. Sammen med min Digimon t-shirt, prøv lige at overveje den. Så blev jeg teenager og begyndte at se The Simpsons og ønskede mig lige pludselig The Simpsons movie. Og til den skarpe seer, ja, det er G-Star 96 bukser. Pigemodellen. Jeg var ikke særlig høj dengang, okay? Men jeg var i hvert fald høj nok til at kunne passe min mors hjemmelavede Dragon Ball dragt. Den havde jeg simpelthen på i 9. klasse til sådan noget soda disco, hvor vi skulle klæde sig ud. Jeg var sgu en af de eneste, der var klædt ud, og det var rimelig pinligt. Jeg har altid været vild med Dragon Ball og mange andre ting, som I sikkert også har vokset op med, eller i hvert fald en stor del af jer derude. Men der er en ting, som virkelig bare har fulgt mig, altså mine tanker, siden jeg var helt lille, og det er simpelthen Pokémon. Det er nok det, jeg har dyrket allermest. Men Pokémon har virkelig bare fulgt mig i sindssygt mange år, indtil jeg lige pludselig var ligeglad med det, faktisk. Og fordi der også er mega mange andre, der har den her nostalgiske følelse, så gør det simpelthen, at sådan noget, som jeg står med i hånden her... Ja, sorry, jeg har allerede slukket kameraet, faktisk. Jeg sidder op til at det her bagefter. Men i den æske, der lå der et kort, så er der nogen, der sælger den her på eBay for 7.500. Og lige nedenunder 9.800. Det er for vanvittigt jo. Fordi der er nogen, der sidder derude og vil have det, de havde som lille, i den bedste stand overhovedet muligt. Og dengang, hvor jeg ligesom blev teenager, så var det lige pludselig ikke så sejt mere. Og alle mine gamle kort, dem gav jeg til min lillebror, fordi jeg tænkte, dem skal han have. Fordi jeg har virkelig haft noget eller meget glæde af de her kort, indtil at han blev teenager. Så gav han dem videre væk, og det har bare haunted mig forever. Jo, men jo ældre jeg blev, jo mere savnede jeg det. Indtil jeg bare begyndte at spille mega meget Pokémon på min Game Boys og downloade sådan nogle ROM-emulators og alt muligt på min computer, så jeg kunne sidde og spille det der. Og det har jeg virkelig hygget mig sygt meget med. Pokémon, da de havde 20 års fødselsdag, så lavede de en reprint af alle deres første kort. Og jeg kan huske, at jeg faktisk åbner en pakke i en af Kaspers videoer. Åh, sygt kort. Jeg har en Caterpie. Der var en mere omme bag ved min. Er du klar til at se, hvad der er omme bag min? Caterpired! Er du klar? Motherfucker! Men så smed jeg det ud af hovedet, og lige pludselig, så får jeg bare et flip. Så køber Mathias og jeg en af de her bokse. Og på det tidspunkt, der er Pokémon blevet sådan okay populært. Og Mathias og mig, vi sidder bare og snakker om, hvordan vi gerne vil have den her Charizard. Og Mathias han trak bare alle de vilde kort. Jeg kan stadigvæk gøre noget bag i. Jamen det er der. Og jeg håber, at det er en mega Charizard i, ikke? Så bliver jeg f***ing glad. Ej, Christian, det er jo helt det her. Christian? Det er det, det. Og jeg tror faktisk, det var der, den gik galt. For så tænkte jeg, jeg vil også trække noget fedt. Og så faldt jeg sgu i fælden. Og apropos Mathias og Pokémon, så har jeg lige noget vlog, jeg gerne lige vil vise, inden vi begynder at snakke videre. Så vi ses lige om lidt. Jeg har lige fyldt noget olie på panden, og det er lige lovlig meget olie. Rugbrødrester, som er lidt beskidt. Helt meget. Det var derude rugbrød, der har bekæmpet madspild i lang tid nu. Cracker lige et par æg her. Skrøt. Ej, jeg blev simpelthen, det står her, at jeg glemte at filme det. Au. Jeg vil lige få noget lys over herinde. Dårligt til multitask.
I dag, der skal vi noget specielt. Vi skal faktisk noget, som meget få mennesker får lov til. Det handler lidt om det her, og forhåbentlig også denne her. Jeg får også besøg af min ven PokéWiz, som snart kommer forbi her om en halv time. Tror jeg faktisk, at det er måske ikke lige så godt, for jeg skal lige nå nogle ting inden. Vi skal forbi med Tiv i dag, og jeg glæder mig sygt meget til at se ham igen. Og han er også kommet langt med hans webshop, ja, som jeg har snakket om en del. Vi skal over til Tiv, fordi at jeg er forelsket i pap, og det er ikke hvilken som helst pap. Der er rigtig mange, der er det, og jeg har en af dem. Der er så bare et eller andet over det. Altså sådan en nostalgisk følelse. Jeg ved ikke, om I kender følelsen af, at være nostalgisk, det gør I nok. Det gør de fleste mennesker nok. Hvad var jeres ting, da I var lille? Altså min ting var Pokémon og Dragon Ball. Det var bare mine Y-ting, dengang jeg var lille. RuneScape. Nogle af jer, der har et eller andet. Det kan være en bog. Det kan være et eller andet sådan. En serie af bøger. Måske Harry Potter-bøgerne, I brugte alt jeres tid på at læse på dem. Sjovt, jeg lige kom i tanke om det her. En helt anden ting, jeg lige har fået op også. Jeg vil gerne kigge på den her Everyday, fordi det er virkelig noget, jeg er voldstolt af. Jeg gad sygt godt at have den nye til spillejern. Det skal være mit mål for 2022. Det er at skaffe sådan en ny der. Jeg går bare lige over til en eller anden YouTuber og hugger den. Det der med at få sådan en nostalgisk flip, det er som om jeg er blevet 5 år igen. Altså, ja, Dragon Ball og Dragon Ball, Pokémon, Dragon Ball igen. Nogen der kan huske det her spil, eller hvad? Man var fandme sej i skolegården, hvis man havde det her. Hvorfor gider den ikke fokusere på det? Jeg har fandme op Pokémon bøger her. Det er sgu sådan lidt underligt, men jeg er helt vild med det. Hej. Åh, nøj, hej. Filmer du lige også? For random, det havde jeg ikke forventet. Ja, egentlig. Jeg tænkte bare, at filme dig, fordi det var lidt komisk. Er du så ikke regnet med at have mig med? Nej. Så for helvede, hva'? Er du klar til at filme lidt? Ja, det er det. Og velkommen til Odense. Jo, tak. Vi har sgu samme kamera her. Jeg ved ikke, om jeg kan se det. Det bedste kamera. Ja, det er det. Det er det virkelig. Men jeg har hivet lysene frem, som skinner rigtig flot op på det her, hva'? Hvad siger du til det? Er det ikke noget flot, det går? Den er det, jeg har fået fra dig. Ja, det er rigtigt. Den duer sgu lidt endnu, hva'? Ja, det gør den. Vi skal have filmet til PokéWiz kanalen. Hvad var det nu, vi skulle? Det var Oreos. Oreo. Har du med? Første limited. Ja, det har jeg. Ja, selvfølgelig har du med. Det er dem her, vi skal åbne. Så er vi fandme ude og køre, du. Waze og mig, vi er lige på vej ned til Tiv, fordi at, det er der, vi holder den her box break. Og så, jamen, vi skal faktisk lige ud og have noget spise først. Vi skal lige have sådan en god dodo der. Ja, det er en rigtig god dodo. Så en rigtig god med chili i, du. Ja. Først skal vi lige finde vej her, og det kan man nemt med en GPS, jo. Skal lige se. Skal lige se, hvor skal hen. Kigge lige på GPS. Åh, oh, nøj. No. Nej, der blev en pæn her, Tiv. Hold da op. Det er rodet. Hvad sidder du og laver? Jeg sidder og kigger ind og reparerer en Gameboy. Dyrkeren? Mm. Ja, det er virkelig dyrkeren. Hvad er det? Det der er her i. Hvad er det? Det er bare... Hvad har du købt? Ikke noget. Det er bare det, der er... Tænk, du kom med et nyt kort eller sådan noget? Næh. Åh, oh, ja. Nice. Ja. Kan du stå og lave microphone control? Yes. Svar, Tiv. Jeg har ikke set den inden. Så for helvede. Er du glad for den? Må jeg gerne røre? Nej, det må du ikke. Nå, jo. Du synes faktisk, den er pænt lavet. Ja, det er den. Det er svært med sådan nogle tynde streger der. Ja. Hey, må vi ikke se din Pikachu? Den er mange år gammel nu, mand. Ja, det er den. Og ja, vi har faktisk næsten samme sted. Ja, har vi det. Jeg var rimelig fordrukken, da jeg fik lavet den her. Ja, det var jeg sat med, du. Så for saver, når du har lige fået sådan en risret der. Ja, ja. Ja, en Fanta. De er også gode nok. Vi er ikke sponsoreret, men... Nej, det er vi fandt af. Mathieu hænder lige herinde. Ja. Hvad er det? Det er Suntop. Åh, de er gode, dem der. Ja, de er sindssygt gode. De er virkelig gode. De matcher din jakke. Skal vi så hen og åbne nogle pakker? Det ja. Tiv. Ja. Se, hvad der er på bordet der. Ja, jeg har set det. Ej, det er sgu da min, den papagøje. Det er en papagøje. Jeg scouter dem fra alle vinkler, seriøst. Ja. Altså, jeg ved altid, hvis der er en fugle i rækkevidde. Den kan lugte i risret. Ja, den kan. Jeg sidder så ikke på den side, der normalt gør det. Det bestemmer du fuldstændig at dele selv. Tiv, kunne du ikke lige vise, hvad jeg skal åbne i dag? Ja, det er den her, vi skal åbne i dag igen. Så announcer vi jo den her. Ja, det er fandme noget, du. Ja. Den der, ikke? Det er jo the real deal. Eller? Ja, nu står jeg bare og viser den anden, men det er fordi, den er så meget sejere. Ja, den er voldsomt sejere. Prøv lige at overveje, hvor flot den er. Ja, jeg står bare med sådan en dum lige ved siden af. Det her er den flotteste boks, vi nogensinde har haft. Altså, det er fandme vigtigt, at det er lige den boks. Men hvorfor er det den? Den er så speciel, Tiv? Første sæt nogensinde. Ja. Jeg tror, alle faktisk stadigvæk, når du tæller folk om Pokémon-kort, så er det de her kort, de tænker på. Ja, 100%. Det er sådan symbolet. Hvor gammel er den der? Den kom i 99, så den er ved at være 23 år gammel. Nogle der sidder og ser med her, hvor den der faktisk er ældre end dem. Ja, det er også sygt at tænke på. Ja, men det er den her, der skal op i dag. Det er den, der skal op i dag. Altså først i går, så kom den her, så kom med herover. Så kom de der to, og dem har vi jo allerede åbnet. Og den, vi skal åbne i dag, det er så en blanding af alle tre. Ja, det er rigtigt. Af de sets. Så der er også Charizard i den der. Men med det der total, som man ikke rigtig kunne lide, når man var barn. Jeg er fandme ligeglad nu. Jeg skal bare have en Charizard, du. Men jeg synes faktisk helt ærligt, ikke? Hollowen, der er på den Charizard, det er federe end den, på den her. Fordi ej, det er forskellige. Ja, det er jo det Hollow, der er på Nio. Jo, men det der Cosmos, det er det, der er i base 2. No. Er det på den her? Ja, præcis. Det er det Hollow Air, du ved. Nå, no, okay. Ja. Jamen, jeg tror lige, at spise færdig, og Wes er nok gang i sin herhenne, hva'? Mm. Er den god? Mm. Er de bedre end Jolborg? Det er sgu sammen. Ah, okay. Så prøver vi bare.
Har du nøje på, Dvig? Ja, jeg er altid lidt nøje på, må jeg indrømme. Det er også altid mærkeligt at gå live på YouTube, for man ved ikke, hvornår den egentlig er live. Sådan, ja, det er rigtigt. Der er sat med... Han kan godt lide Pokémon, når man kigger sådan. Åh, oh, var det dig, der kom op der? Har du købt din base? Det var jeg. Ja. Nå, jeg har lige købt det. Jeg har lige købt en af de pakker, der ligger her i, og jeg tror ikke, jeg kommer til at åbne den desværre, men jeg håber lidt på, at jeg får den med den her ude foran Charizard, for det er den sejeste. Hvad siger du så, Wes? Jeg tror, at den er heavy. Jeg er jo bygningskonstruktør, så jeg tror, jeg kan jo veje sådan noget der. Det er jo uddannelse. Altså, 3,5 år, ikke? Det her er den, jeg skal åbne. 2.200 kroner for en lille pakke her. For den der? Ja, det har jeg sgu. Pokémon. For pap. 3, 2, 1, 1,5. Oh! Ah! Nej, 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 nej! Og det var så i det her skrig, som larmer lidt for meget. Jeg var lige overgivet nok. Men det var simpelthen her, at jeg fik fuldført en drengedrøm, som jeg havde tænkt på, siden jeg var lille. Noget, jeg altid havde drømt mig om, og det var at trække sådan en Charizard. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men hold kæft, mand. Det er seriøst en dag, jeg aldrig nogensinde glemmer. Og jeg ved godt, det... Der er sikkert sindssygt mange, der tænker, kæft, det er jo bare papkort. Og ja, det er det. Det er seriøst bare papkort. Men jeg tror, det har noget at gøre med det her nostalgiske. Jeg er seriøst i en alder, jeg er 26 år gammel. Men det er så lang tid siden, man har været barn. Jo ældre man bliver, jo mere responsibility får man bare. Der er så meget, man skal leve op til. Og der er mange ting, man skal klare. Og der er mange ting, man skal tænke på. Der er regninger, der skal betales. Der er alt muligt sådan. Og så nogle gange har man bare lyst til, at man får et lille afbræk. Til ligesom at få barndommen igen-agtigt. Og det kan man med de her kort, fordi de har så underlig en betydning for en. Og jeg ved godt, jeg reagerer rimelig hissigt. Men jeg ved... Men det er seriøst bare, fordi jeg har været alt for heldig. Mathias har nemlig startet en webshop, og jeg ved godt, at vi kan tale om det på et andet tidspunkt igen. Men Froderfredag, det er ikke lige så meget en ting, fordi Mathias har rigtig meget travlt med den her shop. Det er hans drøm, og en helt anden drengedrøm, han har opfyldt, det er ligesom at kunne åbne de her gamle kort, ligesom jeg gør i den her video. Og jeg har bare været mega heldig, for jeg har trukket noget mega fedt. Første gang, vi lavede den her boxbreak, der trak jeg en Gengar, sådan en fætter her. Jeg ved ikke, om der er mange, der kan huske den, men den er virkelig sej. Synes jeg. Anden gang det sker, så trækker jeg også noget helt vanvittigt. Og det her er også bare en af de kort, man altid havde drømt om, da jeg var lille. Det er nogle helt gamle kort fra 1998, det her. Mathieu, hvis du ser det her, så ret mig lige. Tredje gang, der trækker jeg ikke noget så fedt igen. Men fjerde gang, det er simpelthen det her kort, som er min drengedrøm. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt. Jeg har tænkt på det lige siden jeg var lille og gav min Pokémon-kort væk. Nu har jeg en, og jeg har selv trukket den. Og jeg tror altså ikke, at der er særlig mange, der får lov til at gøre det. Fordi de der pakker er røvdyre. Altså det er de blevet, fordi de er sådan nogle gamle. De bliver aldrig trykt mere. Så det er sådan nogle 20 år gamle pakker, der bare bliver åbnet. Og så lå der fandme den her i. Det er jo, altså, jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men det er bare en af de ting, jeg synes, der kunne være lavet en video på. Fordi det er sådan noget, jeg altid vil tænke tilbage på, og tænke, at det var en pisse fed dag. Jeg tror også, der er mange, der har det sådan, med de her nostalgiske følelser, at der er mange, der tænker tilbage. Og jeg synes, det er hyggeligt nogle gange, lige at have følelsen af at være barn igen. Altså, ærligt, det synes jeg er mega chilleren. Og det kan jeg åbenbart med dem her. Hvis der er nogen, der har et eller andet, de bare går sygt meget op i, så skriv lige noget i kommentarerne, fordi jeg er sygt nysgerrig på, hvad I har af nostalgiske ting. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, hvis du er med. Så håber jeg i hvert fald, at I har lyst til at se mere en anden gang. Og ja, vi ses. Tak fordi I gad at høre på mig. Double pet.